I dag skal vi måle en udledning af CO2, og det gør vi med den her CO2-indikator, så vi nu kan vise måler, om der er CO2. Se, den er gul, fordi jeg puster CO2. Lige nu er der ikke noget CO2 i det her glas, og vi putter CO2 ned i det ved at brænde det der stykke kul, og så putte det ned i den, og så kommer der CO2 i det. Altså med kul ned i? Nej, jeg skal bare holde den her. Tænker du det? Ja. Det skal jeg sgu ikke. Jeg føler, den skal gøre det aldrig varmere ved. Jeg tror, den faldt ud. Jeg er ikke Film mig. Wow. Shit, Jeg kan se, at den er gul, Hvor er den gule? fordi at der er CO2 i flasken. Ja, CO2. Jeg tror, vi skal stoppe den der. Ja, så tager vi en ny video. Nu kan man se, at den er blevet gul, fordi vi har puttet CO2 i den. Og ja, det er... Nu vil jeg forklare om logikken bag det her forsøg. Og det der sker, det er, at når jeg brænder der kul eller karbon af, så sker der det, at der kommer oxygen og molekyler på, som er det røde her. Og det bliver taget til CO2.